Jeg er tidligere på Facebook inviteret til en sheltertur på motorcykel til Karrebæksminde i starten af oktober. Martin Scholten var den eneste, der meldte tilbage. Jeg kendte ham ikke i forvejen, men vi tog afsted alene, og det blev en fed tur. En lille måned senere inviterede han så op på en sheltertur til Arresø med hans venner. Vi mødtes i Ølstykke kl. 5, og vi var fire, der tog afsted. Ivan, Martin, John og jeg. Kører vi op til en anden shelter nu? Ja, der er ikke ret langt. Hvor nu? Der er mange sheltere i Danmark. De er polstret over hele landet. Nogle kan man bestille i forvejen. Nogle skal man betale for. Men langt de fleste, der kan man bare dukke op og se, om det er ledigt. Jeg havde slet ikke regnet med, at det var nogen mulighed, at der var nogen, der havde taget sheltret før os. Men det var faktisk tilfældet her. Der var fem unge fyre og en pige, der holdt lidt af en fest. De tilbød os egentlig, at vi kunne klemme os ind mellem dem, men vi ville gerne have det for os selv, så vi kørte videre. Det er lige bygget noget, det her. Det er lige tørst. Det er perfekt. Det er perfekt. Og I ser en udsigt her. Det er rammeløse derovre. Der er både bader det hele. Det kan I ikke. Hvis vi har... Der er både bader det hele. Hvorhen? Nå, søen. Og det er endnu bedre udsigt end anden sted. Ja. Faktisk. Der er både bader det hele. Og hvis vi har... Der er nogle kreaturer der, vi kan løbe op og skære en lunds af. Ja. Vi kan huske min dolk. Og de er jo ellers hyggelige nok, de der snyder dernede, men der er 10 mand i en shelter. De har taget barnbind med. Ja. Nærlyset på min motorcykel var gået, så mens jeg fik hjælp til at reparere det, gik andre i gang med at tænde bål og finde udstyret frem. Bålet var let at tænde, for der var stadig gløder tilbage fra dem, der havde brugt pladsen før os. Der var rigeligt med mad, så vi kom ikke til at sulte, og alle havde gryder og potter med. Ja, prøv at se her, hvad jeg sad med. Halløjsa. Jeg tror vi nok, vi får, hvad vi kan spise i aften. Ja. Den virkede i går, og nu virker den ikke. Hold kæft, hvor er det noget klap, sådan noget billig lysværk. Og det er det ikke engang, det er ovenikøbet, det er sådan en primus te. Nå, jamen, det er batterierne, der er ikke ovenikøbet. Jeg har lige sat nye, helt nye is til lejligheden. Og så har jeg pølser og bacon og 12 boller. Ja. Og 12 æg med. Ja, sådan. Det kan vi godt lave en pandekager på. Menuen til aften stod på lækker gryderet og pandekager. Efter en masse god hyggesnak fik vi også en god nat søvn. Til morgenmad stod den på æg og bacon og den obligatoriske kop kaffe. Vi skulle egentlig have været et godt stykke rundt om Arresø, men vi valgte at forkorte turen på grund af mangel på tid.